Jeg skriger gennem organerne for at blive hørt i den lysende skov. Stød jeg og står jeg og ser ud over byen. Jeg vender ikke tilbage. Jeg bor her. Svøbt i regn og besparelser står jeg med kaffe og popmusik i ørerne. Syng med, synger jeg. Velkommen i regnen. Vi deler det delte imellem os. Fester til det sidste menneske er gået i stå og står i det tavse rum med psykoser i øjnene. Skruer du op for varmen, for vinden løber gennem mine skjorter, som om det skulle betyde noget. At byen nærmer sig. Byen nærmer sig beskrivelsen af den. Så vi to står og forsøger at se ud over os selv, og byen er fortsat beskrivelsen af byen. Vi står med stolte knogler i udkanten af udkants Danmark. Føler du dig oppustet? Jeg er omkvædet, og du synger mig. Man er, som man er, og det er godt nok banalt. At sætningen er forløbig. Du er velkommen til at gå videre i den foregående. Man skulle nok have været der. Jeg står under et træ. Stød under et træ. Træet er kunstigt, og skoven ligger langt ude i skoven. Jeg sidder i en bil og stiger på det navnløse landskab. Landskabet, vi kalder navnløst, og kører den længere ud i det hjemlige. Her er jeg for cirka en linje siden. Så forløbig er jeg lige om hjørnet. Endnu et hjørne, og det er varmt. Kan du holde varmen? Ud i det hjemlige er en afstand. Det der er tilbage står og sitrer. Og jeg ved ikke hvad det går ud på. Lyset går ud på et hospital i den dybeste periferi i en barndomsby. For hvem er der noget bag det bagerste? Det er nok det er det at vi holder natten åben. Gør ingen forskel. Gør stilhed til en tilstand jeg tænder af på. Jeg tænder af på normalitet. Som var det en kontakt. Den reneste form for form. Du kørte op på toppen af det højeste bjerg. Mødes vi og high five og se. Fremtiden ligger langt ude i fremtiden. Der går jeg eller gik jeg og fortsætter. Fuglene synger så fuglene synger. Vær ikke fremmed i det fremmede. I det fremmede er du velkommen. Jeg bliver vild af vildskaber. Har det svært med generaliseringer. Med generaliseringer mener jeg et tæt net af modstand, som ikke folder sig ud. Jeg mister dig i en bisætning. Og tager gerne en smutvej til erkendelse. Det er ingen hemmelighed, at den lydløse nat lyder af cikader bare ikke her. Her er klokken faktisk 6, solen skinner, og hvad så?